Det var lidt pulver. Men vi skulle beslutte for, at jeg vil sige noget. Fordi at mig og Hannibal, vi er to meget forskellige mennesker, som har på 10 måneder fået stiftet på rigtigt til venskab. Og det, som jeg egentlig gerne vil snakke om, det er et uddrag af en samtale, jeg havde med Jesper Wormskov. Og det var i går aftes, om hvordan det egentlig sætter hele det perspektiv, at man står her og lige pludselig. Fordi at vi kom frem til det med, at tid er et meget relativt begreb, og det var han også selv inde på, at 10 måneder kan føles som meget lang tid, men det kan også føles som rigtig kort tid. Det er lidt ligesom, når vi har stået i fælleskor til en koncert, og vi er lige blevet færdige med at synge Shadowland, og det har bølget op og ned, og det har været eksplosivt, og det har været stille. Det har visket, og det har meget af os. Og så er det ligesom der, når vi lige er forbi, der er helt stille. Det er ikke mere end en halv sekund, måske kun et splitsekund. Der er helt stille. Der er ikke nogen, der siger noget. Og selvom vi er vel vidne om, at lige om lidt, så kommer der en kæmpe klapsalve, og lige om lidt, så påbegynder vi et nyt nummer, og går videre i koncerten, går videre i vores liv, så står man lige der, i det øjeblik, og kommer man til at i tvivl, om der nu kommer den klapsalve. Man står der, og sveden løber ned af os, og vi er fuldstændig sønderbumpet, der har sikkert været en lang dag, og vi har kørt mange timer i bus til København, eller Odense, eller Aarhus, og vi er faktisk udmattet. Vi er med på oplevelser og på at synge. Vi står der, fast frosset i vores sanger-pose, og vi står og venter. Og der synes jeg bare, det er vigtigt, at vi husker, at ligegyldigt hvad, så hvis vi giver os 100%, så er der altid nogen, der vil klare af os, og så er der altid nummer mere. Som pigerne også snakkede før, så er der et specielt fællesskab her på OE. Der er en speciel op, og det er ikke os elever, der kun skaber det. Selvfølgelig gør vi en hel masse, vi hjælper, vi tager initiativ. Men jeg synes med også, at lærerne de skal få en kæmpe stor andel af den kage. De skal få noget glæde og noget lykke fra vores fællesskab. Og jeg synes også, at man skal takke dem, når man kommer herfra for det fællesskab. Jeg har ikke set på lærerne som lærere. Jeg har set det på venner, som jeg så har fået undervisning af. Det er ikke noget af mine lærere, det har været folk, som bare har været klogere end mig. Som jeg så har som jeg så bare har blevet venner med. For eksempel så kan jeg huske, at jeg stod hjemme i vores spisesal efter en aften, så jeg tror klokken er på 2 eller sådan noget om natten. Og så kommer en af vores lærere, Thor, hen til mig og siger, Hannibal, du tør brød af, siger jeg. Nej, du tør brød af. Og så er han sådan, nej, du tør brød af, siger jeg. Okay, lad os brød om det. Den, der først ligger ned, tør brød af. Jeg har sagt det. Men det viser noget om fællesskab, at vi også gør og gå ind og bryde og gøre en indsats, gøre noget for os. Og når man ser på alle de smilende mennesker, som har nogle tårer i øjnene lige så ved man, at vi har haft et fantastisk år. Jeg gik også en tur hjem skolen i går, for at nå at se de sidste steder. Og jeg gik igennem operaen, hvor jeg har haft dansk, hvor jeg sagtens skulle se Kim, min dansklærer, stå og undervise. Hvor jeg tydeligt kunne se foran mig klassen, der sad dernede, og jeg havde nok at komme se. Og så stod han og underviste. Og jeg kom gående ned af A-trappen, og så kunne jeg næsten se Kjersti, der bare spurtede op til mig for at give mig den største kramme. Og det er bare sådan en skygge, der bliver efterladt. Et lys. Det er netop ligesom klaver, der bliver sat nogle små steder, som er individuelt for hver person, hvor det lys er, hvor den skygge er, hvad man nu synes det er. Så er det individuelt, og det ligger et specielt sted, og der har en speciel form, en speciel lugt, en speciel farve. Og det er specielle oplevelser, der gør det. Jeg sad med Frida, også i går, og filosoferede over livet og OE. Og vi prøvede at finde ud af, hvordan man skulle beskrive OE. Hvordan man skulle sige, sådan her er OE med nogle få ord eller nogle få sætninger.
Og det eneste ord, jeg kunne komme på, som kunne beskrive OE, det er OE. Der er ikke noget ligesom OE. For hvert enkelt ord, jeg tænkte på, fantastisk, super, god, arbejdsom, hjælpsom, alle ting. Det var tæt på, men det var der ikke helt. Og jeg synes, det eneste ord, der kan beskrive vores skole, det er OE. Og det eneste, der kan beskrive vores ord, det er OE 1314. Og det er os. Og det er vores gruppes navn. Og vi tager ikke en koldtyrker nu. Det kan godt være, okay, vi har lige en halv dag. Men så kommer der Roskilde. Og så hygger vi os. Og så har vi det dejligt. Vi gør alt, hvad vi kan for stadig at være sammen. Vi sætter os ned i en mark og ligger på underlag, så helt sikkert mister luften, mens vi sover på den. Bare for at være sammen i den sidste tid og prøve at presse det sidste af OE'en. Og når Roskilde så er færdig, så mødes vi hjemme hos Valdemar og mange andre steder og fester og hygger der. Og jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at få min koldtyrk 100%. Jeg tror, jeg tager den langsomt, men jeg tror aldrig nogensinde, jeg når helt til punkt. Og OE bare resten af livet. Og for det, der vil jeg sige til alle de mega flotte og søde og smukke og fantastiske personer, der sidder hernede, og alle de mega flotte og smukke fantastiske personer, der vil jeg sige et kæmpe stort tak, for det er det eneste, jeg kan tænke på, som rent faktisk kan rumme, hvad jeg føler. Det er et stort tak.